Fuck. Hvad så, Peter? Ej, jeg kører ikke som en polar. Nå, skal vi se at komme i gang? Ja. Vi skal have høstet vores kartofler. Men efter jeg kunne se det før, så var det ikke klar. Det er pissefuld. Tænder vi lige her. Altså, vi har aldrig prøvet at lægge kartofler før, så... Jeg bortset lige for mig. Det er ikke klar. Se hvad jeg sagde. Ja, du sagde det var klar. Mig? Ja, det sagde du kraftigt med der før. Ja, det gjorde det godt nok ikke. Det gjorde du så lidt det. Nej. Det skal være mindre. Mindre. Ja, hvad hedder det? Det bliver den der flotte, grimme blomst der. Så flækker toppen ligesom af, og så bliver den bare bunden. Nej, toppen den bliver flækket af, når jeg slår toppen. Ja, men den er slet ikke så høj, når det er klart. Hey. På, man. Jeg er ligesom på vej hen til den. Det så det skulle ud. Så det ikke ud sådan lige før. Ja, jeg skulle lige vende for helvede. Slap af. Ej. Nej. Det er ikke mig, der drikker om med min storebror. Det gjorde jeg ikke. Okay. Hvor fuck er vognen henne? Ja, det var så lige dig. Hvor har du stillet den anden? Ja. Den anden. Haha. Sidder du nu stadig og leger med det der? Ja. Er det nok ikke springe i luften? Hej. Nå. Du er pissefuld. Du er pissegrim. Ja, hvad sagde du? I ved. Det her, det gør. Nå, okay, hvor fanden spørger du så? Okay, det er mig, der er pænere end dig. Nå. Du har også tiden op, så. Det har jeg slet ikke gjort, og så var det fuld. Vi vil have fische. Okay, så går nok ned, mand. Okay, men der skal være godt være, eller vi skal heller. I skal tage ind og se den, fordi at det er BJ-kongen, der har lagt den ind. Fuck sjov. Jeg er sgu ligeglad, han har flere serier end vi har. Hvordan kan du vide det inden? Hold kæft, de stille. Okay. Er I klart nu? Den er kraftet med dig. Jo, noget af det. Så er det det sidste. Pisse. Der er en ordentlig traktor, mand. Eller vognen kan ikke gå ind under, Anders. Det kan ikke gå ind under nogen vogn, har jeg testet. Ikke engang det mindste, det er dårligt. Ja.
Fordi han siger, at jeg skal køre i level 2, det gør jeg kraftigt med. Det er nok bare fordi... Drej dig for helvede. Jeg drejer alt, hvad den kan. Og jeg kan bare ikke dreje. Hold kæft, hvor er det sjovt. Hvad fuck er det for noget lort, det her, mand? Jeg skal aldrig købe den her. Jeg roer på det bedre. Jeg kommer ikke have noget længere. Værste lort nogensinde. Jeg skal aldrig have taget det. Ej, det gider fandme ikke nu. Jeg har allerede sovet. Okay. Okay, nej, Stig, du kommer herover, så spænder den her på, og så begynder du bare at slå det der tørper der. Okay. Nej. Hvad? Det er det gider jeg slet ikke. Fucking pissepig. Den kan kun dreje godt til den ene side. Så må du bare vende om og tage den anden hver gang. Ja, hvad? Så må du bare vende om og tage den anden vej, hvis den kun drejer godt til den ene side. Det er kraftigt meget. Ellers må vi bare betragte sig, fordi den kørte altså pænt godt på den her. Det vender på den her. Det er når man kører så langsomt. Kør væk for helvede. Okay. Du skal nok ikke slå toppen af. Ja, men jeg kan godt det ikke, hvis jeg skal køre væk. Du skal jo... Nå, din tørsel. Ja, I think so. Okay, bruge det der her, det er helt vildt. Okay, det er den her, der gør bare lort. Seriøst. Ja, fordi den var eddermame også skød dernede. Ja, nu drejer den godt til begge sider. Ja. Prøv nu bare begynde at slå heroverfra. Det kan jeg ikke, når du okay, fuck, det gør skød. Okay. Det er nok helt ekstremt. Ej, jeg tager den simpelthen på vareaktionen. Fuck den træls, mand. Man prøver simpelthen at få den bagpå på grunden. Det var hende, der kunne godt have den bagpå. Jeg mener altså, jeg har haft den bagpå. Ja, jamen og så større på begge sider, men fuck den er træls. Nå. Hvad fanden? Pissefed. Nå, men vi vender tilbage, når vi kommer lidt længere. Hej, velkommen tilbage. Ja, velkommen. Jeg har lige købt en gødningsbrød på grund af. Jeg vil gerne have, så det giver lidt bedre. Så vi kan få nogle flere penge. Hvor langt er vi kommet med de der kartofler? Ja. Ikke en skid længere end da vi sluttede. Nå. Ja, det var fint. Har det været pissefuld. Hvad var for lavet her over tiden? Ikke så meget. Nå. Ja, nu kører jeg kraften for hurtigt i anden gear, mand. Hvad fuck sker? Ja, hvis vi skal køre anden gear, så skal man køre første gear rundt, til vi køber hurtigt, så er den stille over. Jeg har kraften til at vokse tilbage. Ja.
fandme det giver noget bedre. Jeg så det ikke sten. Jo, håber jeg. Så gider jeg ikke til at så skifter vi om til roer. Så pløjer vi altså bare igen. Jeg fløj bare lortet op. Du kunne måske bare lige have købt maskinen, der kunne lidt mere. Jeg gider ikke, og så bruger en halv million på det lort. Det bliver ikke før vi kommer længere. Nej, den kan måske bare tage 6 rækker i gangen eller et eller andet. Ja, man kan tage 6 rækker i gang, men det er noget hurtigere. Ja, den her lille lort en her, den kan kun tage 1 ad gangen. Jo, den kan. Ja, den kan kun tage 1. Ja, siger det. Ej, okay, Anders, det er det. Rolig nu. Okay, så har jeg altså bare lige choppe. Fordi at det... Nej, nu kører jeg bare lige efter mig, når jeg lige kører den over her. Ja, okay, jeg lige vente lidt nu, pisse. Den er pisse. Og så ser jeg, at det ikke er bedre nu. Kæft, min computer kører ikke så godt med. Få dig en ny. Rolig nu. Hvad siger den kører bare sindssygt godt her i morges. Det gør min også. Det er en gamer. Hvad siger du det? Det er det. Det er ikke engang løgn. Ja, Ellers er 5 minutter snydt meget. har vi ikke slået mere? Nej. Jeg synes, det er godt til at slå. Vi er på vejen igen. Vi skulle lige en tur på vejen igen. Ude at se, hvor der er land ligger herinde. Mig og samme kat følges ven. Og det er Stig. Og det er Stig. Ja, simpelthen. Så er der krabben, der ikke noget høster. Chef ud. Hvorfor er det, vi ikke bare pløjer? Fordi vi skal tjene penge på det. Altså vi har ikke råd til noget til at købe en nybygget høst med. Nej, men på såmaskinen, der kan du trykke videre. Tryk hvad? På en såmaskine, der kan du trykke videre, så kan du så noget andet. Ja, og så skal vi til at bruge helvedes mange penge på at købe det. For det har vi ikke råd til. For. Og den er så måske Så ikke en, skulle du bare se. For der er ikke engang tændt den her. Du skal trykke B for den. Det ved jeg så godt. Jeg kan sgu da ikke køre med det. Jeg tror vi kører i stykker eller sådan noget. Tror ikke man kan. Og det ved jeg faktisk ikke om man kan. Det tror jeg ikke. Tror jeg ikke. Ej, det var ikke noget galt. Lad os bare over i der, hvor der er kartofler. No. Vi ses næste gang. Ja. I episode... hvad fanden er det? Episode 5 er det ikke? Er det ikke 3? Nej, jeg skal uploade episode 3 der. Ja, vi ses i episode 4. Okay. Vi ses her i YouTube. Hej. Simpelthen. For helvede, den laver nu. Hvad er det, du kan lave? Hvad fanden? Ja. Nå, okay. Du har ikke slået noget. Nej, jeg skal bare lige tømme dig. Nej, Brønden, det gør jeg selv. Okay, fair nok. Jeg bliver bare over vognen, at det er... Hold kæft, den lækker. Ja, det er helt vildt. Jeg kører 4 km i timen. Så 5 km i timen. Hvordan ser rigtig fint ud? Ja, for helvede. Nå, men det var alt for i dag.